when he returned to Copenhagen. Das gelbe Gebäude hier am rechts ist das Thorvaldsen Kunstmuseum. Thorvaldsen war ein berühmter dänischer Bildhauer, der viele Jahre in Italien lebte. Er kehrte jedoch nach Kopenhagen zurück und starb 1944 hier. An der Mauer sehen Sie, wie Thorvaldsen begrüßt wurde, als er nach Kopenhagen zurückkam. Den gule bygning heroppe på højre hånd er Thorvaldsens Museum. Thorvaldsen var en meget kendt dansk billedhugger, der boede det meste af sit liv i Italien. Han vendte dog tilbage til København og døde her i 1844. Billederne kan se op på væggen, de viser, hvordan Thorvaldsen blev modtaget, da han returnerede til København. Guarda quanti Han vindue på højre side af, hvor baggrunden er en smule lyser. Guardate dei froci. Der står vinklet med sin højre hat. Ej, er det rigtigt? Det er virkelig sjovt. Satsen er også rimelig hurtigt på ham. Ja. Så flytter hun over, så skulle du sidde over sådan her. Skal vi overhovedet til noget kamp til sagsstøj? Nej, det er In front of us you can see a green Christian statue that is Bishop Absalon. He founded Copenhagen in 1167. Hier vorne uns sehen Sie ein grünes Schreiterstandbild, das ist Bischof Absalon. Er hat Kopenhagen in 1167 gegründet. Her foran der finder sig en grøn rytterstatue, den forestiller Biskop Absalon. Han grundlagde København i 1167. What you're saying? Immagino ti sputa addosso dal ponte, non va a finire. Non va a finire. Te lo prendi tu. On your right hand side you can see Christiansborg Palace, which is the seat of the Danish Parliament and Supreme Court. It's the fifth or sixth palace built on that side. Questo è il Parlamento. L'avevo detto che era questo il Parlamento. The palace was finished in 1928. The equestrian statue in front of the palace Ma era questo il Parlamento, ci siamo entrati dentro. Constitution in 1849. Das sind Sie das Schloss Christiansborg. Hier haben wir das dänische Parlament und oberste Gericht. Es ist das fünfte oder sechste Schloss an dieser Stelle. Das erste war die Burg Bischof Absalon. Das Schloss, das Sie hier sehen kann, wurde 1928 fertiggestellt. Das heißt, beide Standbild vor dem Schloss Siamo entrati dentro questo edificio del Parlamento, ma Tamasi lo ha scambiato per il palazzo reale. Christiansborgs Slot. Det var som bekendt Folketinget og Højesteret. Det er det femte eller sjette slot, der blev bygget på grunden. Det første, det var Biskop Absalons borg. Det Christiansborg Slot, vi kan se i dag, stod færdig i 1928. Rytterstatuen foran slottet forestiller Frederik den 7. Han gav